alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, der skal jeg bruge en brandslukker, og... Jeg aner ikke, hvad jeg skal bruge den til. Ja, så holder du håndtaget nede. Ja, jeg skal lade mig op til det, og så trykker du her. Du trykker selv og hold her. Så. Så er på græsset. Lidt ammer. Det var simpelthen dagens video. Hvis I godt kunne lide den, så like og subscribe. Så ses vi bare i næste video.